at lave en grundlovsændring som mit fokuspunkt i vores opgave om grundloven. Jeg har valgt det, fordi at jeg er enormt interesseret i politik, og det vil bare være en helt oplagt mulighed for mig. Jeg vil gennemgå alle de forskellige faser, som lovforslaget skal komme igennem, før det kan blive vedtaget, og jeg har lavet en fiktiv case. Det første, man skal have, det er en idé. Den kan komme fra alle, lige fra borgere til politikere. I dette tilfælde er ideen at ændre stemmeretten til 16 år. Det er et emne, der er blevet taget op før. Det vil starte her. Eller faktisk er det jo her. Det, der skal ske, er nemlig, at Folketinget finder ud af, hvilke ændringer der kan måske kunne være. Gå til udvalgsmøder, og gennem første, anden og tredje behandling finder de det endelige lovforslag. Når forslaget bliver vedtaget i Folketinget, så skal statsministeren udskrive til et helt nyt folketingsvalg. Så det gamle skal udskiftes med det nye. Og så begynder valgkampen. De 3 mest spændende uger for politikere, partier og ungdomspartier. Det er sjovt og spændende, at man bruger en masse tid sammen med sine politiske venner. Der hænger DSU'er, VU'er, SFU'er i alle lygtepæle for at få de allerbedste pladser. Det er kuglepinde, roser, bolcher og flyers ud til den helt store guldmedalje. Efter 3 uger kommer den spændende valgaften, som alle sidder og venter på, og hver en stemme bliver talt op, og til sidst, der har vi en ny statsminister, og en idé om en ny regering. Vi kan ikke være helt sikre før om et par dage efter, at statsministeren går ud og præsenterer sin nye regering. Der er kommet et nyt folketing, det vil sige, at der er kommet nye øjne på sagen, og de skal så også godkende folkeafstemningen. Folketinget skal nu godkende lovforslaget, og når det er gjort, så skal statsministeren udskrive til et nyt folkeafstemning. I en folkeafstemning går partierne nogle gange på tværs af hinanden. Det vil sige, at for eksempel Venstre er måske ikke altid enige med Liberal Alliance. Liberal Alliance kan fx være enige med Enhedslisten, og de kan gå meget på kryds og tværs, fordi det ikke er så meget blokpolitik, men mere sin egen mening. Der er partilederdebatter, hvor man får en hel masse, man får virkelig god indsigt i, hvad partiernes holdninger er. Grundlovsændring kan godt være et dilemma. Det kan godt være et spørgsmål om etik og moral, fordi hvorfor har vi overhovedet en grundlov? Det er ligesom grundstenen, byggestenen til vores demokratiske velfærdssamfund. Og er det noget, vi bare har lyst til at ændre? Er grundloven ikke på en eller anden måde hellig, og er det ikke forkert at ændre noget, der er 150 år gammelt? Det er et stort dilemma, som mange danskere er i. Der er nogle intense uger, hvor alle har kæmpet deres sag, og alle har gjort, hvad de kunne for at få deres mening igennem, er det endelig blevet tid til den store valgaften. Ude og sætte deres kryds, nogle har sat deres 10. og nogle har sat deres første kryds, og det er enormt spændende hver gang. Hele aftenen bliver selvfølgelig dækket af DR1 og TV2 og alle tv-kanaler, som følger med. Lige så stille bliver hver en stemme talt op, og til sidst har man et resultat. Nogle bliver rigtig, rigtig glade, andre bliver skuffet, men alle bliver sådan set lettet, fordi at det er 3 enormt hårde uger. Man måske ikke får set lige så meget til sin familie, som man gerne ville, og sine venner. Hvis forslaget skal vedtages, så skal flertallet af befolkningen være enige. Og flertallet det udgør 40% af det stemmeberettigede i Danmark. Og det var min fortolkning på ændring af grundloven. Jeg skal selvfølgelig også have noget at skulle have sagt, så derfor så har jeg været ude og snakke med nogle vælgere om den her fiktive case, og her er hvad de havde at sige.